Aloysa, folkens. Så er det blevet tid til en bitte video igen. Jeg sad sådan og surfede lidt på det der internet der, og for at finde ud af, hvad skulle jeg prøve. Og så faldt jeg over sådan et eller andet, der hedder YOLO Chip. Og der kom faktisk to. Der kom en chip, og så kom der noget chokolade. Jeg tænker ikke, at jeg skal prøve begge dele på én gang. Så tager vi chokoladen i dag. Der står hottest chocolate challenge. Ja. Og der er noget Carolina Reaper i, og noget Scorpion Pepper i det her chokolade her. Det var lidt sjovt. Så sad jeg der og bestilte det, og så kom jeg til at se, så kommer det helt fra Delhi. Det er fandme langt væk. Men det kom da. Nå, anyways. Like, share and subscribe. Det er vigtigt, det der med like, share and subscribe. Det kan være, at du har en tante i Timbuktu, eller en onkel i New Delhi, eller sådan et eller andet. Få lige til at trykke på den der subscribe-button der. Måske også lige et lille like og et lille share. Det rækker langt. 60 subscribers er vi over på, så nu prøver vi at åbne den her. Den har ikke været åben eller noget, så de tog den ikke engang i 12. Det er jo sgu da altid noget. Det er et stykke chokolade. Der er ikke så meget inde i. Jo, den er sgu da meget pæn, den der. Any last words? Reaper is waiting, står der. Og så er der, ja, I kan jo selv se det. Den ser farlig ud, gør. Made with Carolina Reaper Pepper. Created for the sheer pleasure of intense heat and pain. What to expect? Ja, jeg er rigtig god til det der engelsk der. Nå. Short term loss of speech. Det er vist allerede kommet ind. Mouth on fire. Impaired vision from tears. Extreme profanity. Og så er IP, så det kan være, at jeg dør af det. Men altså, så ja, der må man da ringe efter ambulance. Så, der står ikke rigtig noget om, at hvad man skal. Så jeg tror bare, jeg spiser det, og så ser vi, hvad der sker. Det er sgu da meget pænt, det der. Ja. Apropos pænt. Jeg ser her ved siden af min dam. Det er ikke en, der står og tisser i baggrunden. Det er faktisk bare pumpen fra min dam. Så bare lige sådan. Nu prøver jeg at skære den op her. Jeg er lidt spændt på det, fordi jeg har lagt i køleskabet på dage. Men jeg fik den der under hedebølgen. Så jeg var lidt bange for, at den var lidt smeltet. Ja, for sådan. Det ser sgu da. Okay. Nå. Ja. Det ser sgu lidt sjovt, det chokolade her. Men man skal helst ikke røre ved det. Prøv at tænke, hvis jeg kommer til at proppe fingrene i øjnene bagefter. Det gør ondt på. Nå. Like, share, subscribe. Nu prøver jeg at spise det. Lige en ting. Der var noget, jeg egentlig kom til at tænke over. Der var nogen, der spørger mig, hvorfor gør du egentlig det der alt? Hvorfor spiser du nogle mærkelige ting, eller stærke ting? Det gik jeg jo grumle lidt på, og så kom jeg til at tænke over, jamen det er sgu da derfor. Det er sgu da fordi, så er I fri for det. Så kan jeg lige gøre det. Så kan jeg sige, den er god til det, den er god til det. For eksempel sådan et stykke chokolade her. Nu må vi se, hvad det er god til. Om det er god til noget, eller om der står RIP, efter at jeg spiser det. Skål. Jeg tror bare, jeg skal have det hele i munden med det samme. Ellers får jeg aldrig spist det hele. Det er satme stærkt, det her. Det kan jeg altid godt lide. Det er rigtig stærkt, det her.
Det smelter sådan. Som chokolade nu gør. Ja, man kan også smage den, når Carolina Reaper i det. Jeg har jo købt fløde. Det er Karolines den her gang. Det er rigtig god piskefløde. Jeg glæder mig til en faktisk, kan jeg sige. Ja. Det er stærkt. Det griller lidt på tungen, som man siger. Jeg glæder mig faktisk til, at jeg skal drikke lidt fløde lige om lidt. Væsen, den løber lidt. Jeg skal løbe etteren, så jeg kan fange den. Sådan. Ja. Men det er god chokolade, altså det vil jeg sige. Nu snakker vi om, at jeg prøvede det, så jeg kunne kunne anbefale. Det kan anbefales. Altså jeg synes, næste gang, det er det der, hvad hedder det? Det kan jeg ikke huske lige nu. Skal du lige på besøg hos svigermor? Ved du hvad? Så tager du sådan en her med til hende og siger, værsgo svigermor. Det var en god idé. Det tænker jeg. Det er... Det er sgu stærkt. Det er sgu stærkt. Altså, nej, det er det nu heller ikke. Brænder på læberen. Det gør det. Brænder lidt på tungen. Griller på tungen, som man siger. Ja. Nå. En lidt fløde. Ja, jeg lavede ved fløde. Ja, nu har jeg lige lært noget nyt. De har lavet Karolines køkken lige siden 1962 faktisk. Jeg er glad ved fløde. Jeg synes bare stadigvæk, det er synd, at kun er 36% i. Men man må jo nøjes, som man siger. Bare I ved, det er et hjem uden fløde, du. Det er der skal være fløde i køleskabet. Måske ikke give svigermor sådan en fløde med, hvis det er sådan, det giver en sådan et stykke chokolade der. Nå, folkens. Like, share and subscribe. Tak for i aften. Ha' det godt derude.